Robots don't drink coffee. Hold nu op. Du er jo ikke en robot. Du er jo et menneske. Are you blind? I am a genuine robot. Nej, du er ej. I am a robot. Du er et menneske. No, I am not. Jo, du er. Kom nu, indrøm det, du er et menneske. Beep. Jeg ved, du er et menneske. Beep. Jeg kan se din hud. Altså, jeg er 100% sikker på, at du er et menneske. Do not comprehend. Og hvorfor snakker du engelsk? Jeg ved, du er dansker. Activating gaydar. Processing. Processing. Homosexual located. Hey, is there something you want to tell me? Nej. Are you sure? Ja, jeg er sikker. Og jeg er også sikker på, at du er et menneske. Well, I am sure that you only want me to be human because you love me. My gaydar says that you are a homosexual. Ha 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 ha. For satan, din psykopat! Har set, du er ikke en robot. Og du kan sagtens snakke dansk. Fuck det her, det må være den værste audition til Transformers ever!